Ja, så starter dagens træning, og det starter simpelthen med 5 sæt af dybe squats. Her på filmen laver jeg kun 4 sæt. Det 5. sæt det blev ikke optaget, men det er meningen, der skal være 5 sæt, fordi træningen går ud på at lave 5 sæt, så 4 sæt, så 3 sæt, så 2 sæt af de forskellige øvelser, der er. Så her er det først 10 gange dybe squats. Hvis du er en superwoman eller man, så kan du jo bare tage en rygsæk på med noget vægt i, en vægtstang på ryggen, en kettlebell i hænderne, og så lave det her. Det foregår i 30 sekunder. Og så bagefter er det simpelthen armstrækninger i 30 sekunder. Og som du vil se, så er jeg træt, da jeg laver det her. Fordi mit hoved hænger lige en lille smule. Det skulle det ikke. Min knæ de burde også helt strakt ud. Det er det heller ikke. Men sådan var den her optagelse. Men der bliver lavet armstrækninger her i 30 sekunder. Og når de 30 sekunder så er gået, så rejser jeg mig ganske simpelt op igen. Og så tager jeg 1 minut pause. Og det minuts pause, det er altså filmen her, fordi det gider jeg ikke at vente på og kigge på det. Så derfor så kaster vi os da lynhurtigt ud i det næste sæt, som er flere benbøjninger, 30 sekunder af dem, og så 30 sekunder armstrækninger. Det de fleste mennesker laver forkert her ved sådan nogle benbøjninger, det er for det første, at de kommer ikke dybt nok ned. Mange er bange for, at der sker noget med knæene. Men altså, et sundt knæ skulle gerne kunne komme derned, altså så er det en lille smule svært at komme på toilettet. Derudover så er det sådan, du træner dine baller, når du presser dine knæ ud til siden. Knæet det skal gå sådan i retning af tæerne, og så gælder det om at holde ryggen ret helt ned til bagdelen er sådan nede ved knæene. Når du så laver armstrækningerne, det de fleste laver som en fejl her, det er, at de aldrig faktisk får øvet det at stå op på tæerne og lave armstrækningerne. Så hvis du ikke er vant til ligesom at få dem lavet deroppe, men står nede på knæene, hvad så med at prøve at komme op og stå på tæerne og hænderne og bare stå der. Og så sænk dig ned, læg dig ned på maven, der hvor du træner, og så kom op igen på den måde, du nu kan komme op. Det er ligegyldigt, hvordan du kommer op. Og så sænker du dig ned igen, og sådan kan du stille og roligt øve dig op til at blive stærk nok til at lave de her armstrækninger, hvor du står på tæerne og hænderne i stedet for altid at stå nede på knæene. Men altså selvfølgelig har du skulderproblemer, så kom ned og stå på knæene. Nå, nu holder jeg så lige en pause der, så jeg kan få lidt af syren ud af kroppen. Og det er jo sådan set meget fint. Men så tænkte jeg, ja, jeg kan jo lige så godt udnytte den her lille pause til lige at få lavet lidt for min ømme, stive nakke og for mine skuldre. Så det blev jo dybere, da jeg kastede mig over her. Og det går ud på, det er ligesom at udad og indad rotere armene som modsat rettet af hinanden, og så dreje hovedet fra side til side. Og det gælder om at få hagen så langt ind over skuldrene, som man overhovedet kan. Her. Hvis man har ondt i sine skuldre, så kan man sænke armene lidt ned og lave drejningerne dernede. Det behøver ikke at være så højt op. Så ja, jeg laver den for ikke at få ondt i nakken. Det var så lidt pause. Så er det så tid til at lave benbøjninger igen. En af de andre ting, som sker tit i disse benbøjninger, i hvert fald sådan i almindelige fitness-træningsseancer, det er, at man ikke kommer op og strækker sine knæ, fordi vi er sådan blevet kronisk angste for at strække knæene ud. Men det er altså meningen, at det knæ det skal kunne tåle at være strakt. Det skal jo ikke overstrækkes, men der er jo stor forskel på at strække et knæ og så på at overstrække det. Et knæ skulle gerne kunne være strakt og stabilt, så kom op og strække dem helt ud. Nå, det her det er så ikke min favoritøvelse i dag. Det plejer det ellers at være. Jeg var fuldstændig flad i arme, hals, nakke, mave. Intet virkede ligesom, men jeg gennemførte jo. Og det er jo så fint i sig selv. Spørgsmålet er, om det havde været klogere at lade være. Men sådan er det så nemt at være bagklog. For det er jo først, når jeg ser filmen, at jeg for alvor kan se, hvor galt det egentlig står til. Men altså, skidt med det. Sådan kan det gå. Meget fin opgang der. Ja, så der er lidt problemer med den gamle nakke der, så derfor laver jeg den her med så meget fine rotation, hvor jeg kigger over skulderen, kigger mod armhulen, drejer hovedet rundt. Altså så jeg laver sidebøjningen med nakken, og så drejer hovedet rundt for at strække skalenerne ud, som musklerne hedder, ligger dybt ind omkring sådan rygsøjlen. Og så drejer jeg ned, kigger op, så er det faktisk meningen, at jeg ikke sådan skal hælde til siden, når jeg gør det, men altså min nakke har det ikke så godt, så den er lidt stiv. Og så forsøger resten af min krop at kompensere for
jeg ikke rigtig kan dreje rundt der. Men den er kommet så finurligt. Det her, det foregår jo i de 60 sekunders pause, der er i benene. Bentræning og armstrækningstræning. Så ja, så var den tid gået, og så er det ganske simpelt bare i gang igen. Her, udånding på vejen op. Kom op, klem ballerne sådan meget aktivt sammen, så bagdelen ligesom rynker. Skub igennem hele foden for at strække benene, så det ikke bliver tæerne, der ligesom bliver dominante. Sørg for at komme godt ned i benene, og det ikke kun er hovedet, der kommer ned og op, men det bliver en rigtig squat, og ikke sådan en foroverbøjning. Og så min favoritøvelse. Håret er sat. Så kører vi. Tid til at få hentet nogle kettlebells, fordi det næste sæt træning, det foregår med sådan noget. Jeg har været helt ambitiøs og taget 2 forskellige med, men jeg kan se, at jeg vælger så ligesom den lette model til de her første swings. Og det gælder om her, det er at holde ryggen ret, brystet frem, og så ligesom lade benene lave arbejdet og ballerne rynke til, som du kan se, der er i fuld flor her på billederne. Så armen den svinger frem, kroppen kommer til at stå en lille smule skråt bagud, og lårene de er spændt, og maven og ryggen bliver spændt af stillingen der, og så fuld fokus på udåndingen, så kan det næsten ikke blive bedre, når man gør det her. Så har jeg så valgt at sætte den her øvelse sammen med sådan en row, hvor man står med overkroppen lænet frem og trækker armen op og ned, for ligesom at blive ved med at træne der på bagsiden. Her skal der være en udånding, når armen bliver trukket op. Og så kan man gøre øvelsen lidt hårdere ved at flytte hånden længere op på låret. Man kan løfte hånden helt væk fra låret, så bliver det endnu hårdere. Man kan faktisk også tage sin hånd, ja, altså den frie hånd, ikke den der kettlebell, men den frie hånd. Den tager op ad nakken, og så have den der. Ja, så skal der svinges igen. Nu ser du den lige forfra. Knæene skal strækkes, som du kan se. Du kan sætte af sådan igennem hele foden, og så bare puste til på vejen op. Og så, ja, det bliver lidt sådan en vulgær stilling, man kommer op og ned i her, men altså, det giver rigtig god bentræning og giver god puls og god forbrænding.
Ja, så er det her sæt ved at være overstået med enarms swings og rows, som det jo som mundret hedder. Så her, I feel strong today. Så har jeg haft 2 minutters pause, og så går jeg ligesom straks i krig med næste sæt med kettlebells. Man kan også bare gøre det med en pose med noget, fordi det er tungt her, fordi det gælder egentlig bare om at få trukket noget vægt opad. Vægten skal trækkes op, så alle blodene de kommer op til den lille smule højere end skulderhøjde. Og så op og strække benene, spænd op i ballerne, stræk knæene, pust ekstra godt ud. Så det her, det træner altså skuldrene, og det får også gang i benene, som du kan se, så det sætter ligesom gang i cirkulationen i hele kroppen, sætter gang i forbrændingen